Hej alle sammen, velkommen til den her video. Og i dag vil jeg bare gerne lave en alene. Ja. Jeg vil bare gerne lave en video alene i dag. Nu vil jeg bare gerne prøve. Så ja. Det var faktisk bare det. Jeg vil bare gerne prøve at lave en alene. Hvem det er? Skal vide, hvem det er. Der er ikke nogen her. Det var underligt. Det var bare mig, der hørte syner så. Det var nok bare. Det var det sikkert. Det var det. Der er ikke nogen her. Det er der altså ikke. Se, det er sådan. Der er ikke nogen her. Jeg er sikker på, at jeg har sundet igen. Altså. Ja. Nu er nogen ringe på igen. Der er altså ikke nogen. Se. What? Se, der er jo ikke nogen her. Mystisk. Jeg går bare ind igen så. Nu går jeg simpelthen udenfor, fordi nu er de altså for meget. Og nu tager jeg simpelthen en jakke på. Nu vil jeg altså se, hvem det er. Jeg skal lige. Nu vil jeg simpelthen ud og kigge. What? Der er simpelthen ikke nogen her. Der er kun en snegle. Snegle. Så jeg har fundet en snegle. Snegle. Jeg må hellere se på det her. Jeg løber væk! Hun går derind. Gå der. Det er en sorte mand.
Det ser ud til, jeg må hellere bare gå. Det her, det er lidt ligesom en video, bare lige hvis jeg synes, det er gået lang tid. Så lidt ligesom en video. Fuck det. Ja. Se mig. Jeg finder et sted. Godt stå. Stå godt. Og trygt. Og sikkert. Han er sygt tæt på mig lige nu. Han er ikke så tæt på mig længere. Jeg har fanget hende. I kommer aldrig til at se hende igen.